Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendesider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. I København er der 4.000 arbejdsløse akademikere. I Kalundborg kan de bruge 700 akademikere. Derfor så har Kalundborg Egnens Erhvervsråd og en hel masse private virksomheder, offentlige virksomheder, kommunen, arbejdsformidling, jobcentrene og en rigtig, rigtig mange organisationer er gået sammen om at prøve på at få gang i hele det her projekt med at få akademikere til Kalundborg. Der er næsten jobgaranti, der er næsten boliggaranti, og i hvert fald er der boliggaranti, hvis det er, man har et job på mere end 30 timer. Vi sender de interview, eller de indslag, der har været, dem sender vi sådan hen ad vejen, og det var faktisk rigtig interessant, hvad de forskellige fortalte. Du sagde, at Danmark det var verdens mest attraktive arbejdsmarked. Hvordan skal det forstås? Det skal forstås på den måde, at det danske arbejdsmarked er meget dynamisk. Det er helt usædvanligt dynamisk. Vi har i dette lille land 750.000 jobskift om året. Det er i sig selv med til at udvikle arbejdsmarkedet, fordi matchningen imellem virksomhedernes kompetencebehov og medarbejdernes kompetencer er effektiv. Det fungerer for dem, der er på arbejdsmarkedet, det fungerer for de korttidsledige. Nu fungerer det også for medborgere fra vores nabolande, men vi har desværre en udfordring med alle de tusindvis af mennesker i den arbejdsdygtige alder i Danmark, som er røget af arbejdsmarkedet eller ligger på kanten af arbejdsmarkedet. Dem skal vi også have med. Får vi nogle tusinder af dem med, så har vi godt styr på det. Hvordan løser vi arbejdsløsheden i Danmark? Jamen det gør vi netop ved, at disse mennesker bliver trukket tilbage. Denne regering har jo sagt, at vi vil kæmpe for vækst. Vi vil kæmpe for vækst i hele Danmark. Og vi vil kæmpe for væksten på en måde, så den kommer alle danskere til gode. Og det betyder også, at de mennesker, der er i den arbejdsdygtige alder, som ikke er på arbejdsmarkedet, dem skal vi have hjulpet til, støtte til at komme tilbage på arbejdsmarkedet, således at de også får en glæde af væksten. Der findes små virksomheder, der godt kunne bruge arbejdskraft, men de tør ikke ansætte nogen, fordi det er rigtig bøvlet at komme af med en medarbejder igen. Der er i Danmark, tror jeg nok, altså vi både i forhold til ansættelser og afskedelser, er et af de lande i verden, der har det mest smidigt. Altså, så hvis det er sådan, at der er nok i ordrebogen til at ansætte medarbejdere, så mener jeg trygt, man kan gøre det i Danmark. Hvad kan man gøre for at fortælle det attraktivt at blive håndværker frem for at blive akademiker? Det mener jeg simpelthen er en holdningsændring, vi er nødt til at være opmærksom på. Danmark kan med de uddannelsesmønstre, vi har nu, ikke hænge sammen i de kommende årtier. Vi kan simpelthen se, altså hvad det er for kompetencebehov, vi får i takt med, at mennesker går på pension, og i takt med, at virksomheder som de store virksomheder, vi har her som procesvirksomheder i Kalundborg-området, har vækstplaner. Det er afgørende, at vi er i stand til at afdække de kompetencebehov, og det skal starte helt i folkeskolen, at man skal have udviklet nogle undervisningsformer, som gør, at børnene de får blik for det gode liv, man kan få ved at tage en erhvervsuddannelse. Hvordan kan man få medierne til at interessere sig for de unge, 18 unge mennesker, der deltager på et verdensmesterskab og kommer hjem med 3 medaljer ud af 1200 fra hele verden? Nu er jeg ikke kommunikationsrådgiver, så jeg ved ikke, hvad der skal gøres mere. Jeg har jo set, at der i optakten til det har været ganske meget presse.
Jeg håber, at det kan være et element blandt mange til at få fremdraget succesen og den store styrke, der ligger i at gå erhvervsuddannelsesvejen. Jobsikkerheden bliver enorm i de kommende år, og hvis det er sådan, at man ønsker at bygge ovenpå en erhvervsuddannelse, altså med en mellemlang eller en videregående uddannelse, så er mulighederne også til stede for det. Det, det gælder om i Danmark, det er, at vi helt fra folkeskolen får sat fokus på, at vores børn for det første uddanner sig, og for det andet uddanner sig til noget, vi har brug for i Danmark. Du er vildt begejstret for det initiativ, de har taget her i Kalundborg. Hvordan kan man bruge det andre steder i landet? Jamen, det bør man bruge andre steder i landet, og det kan man blandt andet ved at bygge på de initiativer, vi har taget fra Beskæftigelsesministeriets side med Jobservice Danmark, altså hvor meget store virksomheder altså kan få et kontaktpunkt. Men forudsætningen for, at vi kan løse Danmarks udfordringer de kommende år, det er, at vores beskæftigelsessystem med jobcentrene i spidsen får meget mere fokus på virksomhedernes behov for kompetencer og bruger det som afsæt i deres rådgivning og i de krav, de stiller til de ledige. Og det her er jo så en fletning af aktører, som går sammen om at dække det af. Og det synes jeg er eminent. Altså, der er både uddannelsesinstitutioner, A-kasser, jobcentre, erhvervsråd, virksomheder. Jeg synes, det er eminent. Jeg håber, at der kommer nogle praktiske resultater, at de kommer hurtigt. Fordi de virksomheder, der er her, de virksomheder, som har lagt deres vækstplaner frem og har sat uddannelseskategorier på, de kan jo ikke vente. De skal jo bruge medarbejderne i takt med, at de investerer, i takt med, at deres produktion kalder på medarbejderne. Det er ikke nogen option at sige, jamen så må det vente et års tid eller to. Det er nu og efter de planer, virksomhederne har lagt, at man skal være i stand til at rekruttere. Og der håber jeg, at alle, der er med i den her alliance, vil løfte opgaven rent praktisk, således at man får afdækket sine kompetencebehov. Du sagde, at du gerne ville have feedback fra det her projekt. Det må være et klap på skulderen til dem, der er involveret i det, og så at ministeren interesserer sig så meget for det. Ja, altså jeg synes, det er et rigtig godt initiativ. Jeg synes, det er med til, der er skabt et godt grundlag for, at de fantastiske virksomheder, der findes her i Kalundborg, som er verdensledere. Altså, jeg troede, da jeg begyndte at forberede mig til det her, at de unge stod i kø for at komme hertil. Og derfor synes jeg, det er meget overraskende, at man har en akademikerledighed, der er så stor i København, og at man har altså en mangel på arbejdskraft, akademisk arbejdskraft, der er så stor, som den er her i Kalundborg. Det skal der rettes op på hurtigt og effektivt. Men der har de jo allerede haft samarbejde af jobcentrene hinanden imellem, så de er jo opmærksom på, at der er ledige job i Kalundborg. Ja, der er mange ting, man i beskæftigelsespolitikken har været opmærksom på, men som der ikke er kommet noget ud af. Altså, jeg håber, kan vi sige, derfor, at det praktiske spor her er et spor, der vil give resultater hurtigt og effektivt. Produktionsdirektør Michael Halvgren. Tak skal du have. Ja, det er jo et privilegie for mig at stå her i dag og repræsentere mange virksomheder. Men det, der kendetegner det, som jeg vil præsentere i dag, det er, at alle har samme problem. Nemlig at skaffe kvalificeret arbejdskraft. Og jeg vil lige tage tråden lidt op efter Martin Damm, for der var en udsendelse i TV her for en måned tid siden, hvor man snakkede om udkants Norge. Og hvilken initiativer man havde i gang i Norge for at tiltrække til udkantsområderne. Og erhvervsdirektøren i nord for Polarcirklen i Norge, han forstår simpelthen ikke, hvad det var, vi snakkede om i Danmark. Altså, de snakkede 2.000 km fra Oslo, så havde de noget udkant. Men når vi snakkede 100 km fra Rådhuspladsen, det er jo ikke engang fra Storkøbenhavn, det er jo fra Rådhuspladsen. Der kan man da ikke snakke om udkant. Han fattede det simpelthen ikke. Og nu sidder Jofrid og nikker. Nofrid er jo nordmand, så jeg er helt sikker på, at hun kan i hvert fald forstå problematikken, fordi vi er jo et lille land. Ikke? Altså, vi er 5 millioner mennesker. Det er hvad der bor i Store Hamborg. Lige syd for grænsen. Så vi er jo nødt til at stå sammen.
for at løse udfordringerne. Og det synes jeg, at det er jo det, der kendetegner Kalundborg. Der er jo blevet nævnt ind til flere forskellige samarbejdsfora, som blomstrer i dag, og som er blevet etableret, nogle for lang tid siden, nogle for kort tid siden. Men det viser jo, at vi vil stå sammen, når vi har en opgave, der skal løses. Og hvilket også viser den store deltagelse, der er ved mødet i dag, hvor rigtig, rigtig mange af både de store og mellemstore virksomheder er repræsenteret. Fordi det er jo ikke kun de store virksomheder, der har udfordringen. De mellemstore har jo også, og måske endnu større end de store virksomheder har, fordi profileringen af mellemstore virksomheder, det er jo endnu sværere, end det er for de store. Og så tror jeg, vi skal kigge på os selv lidt også og sige, har vi været gode nok til at profilere os selv? Og hvis jeg sådan skal lave det selvrensagelse, så vil jeg sige, nej, det har vi altså ikke. Jeg kan simpelthen undre mig over, at et Apple datacenter i Viborg med 300 ansatte, vel at mærke, det er inklusiv den afledte effekt, de rydder landets forsider på samtlige aviser og TV2-nyhederne, når... jeg må lige trykke herinde. Det skal... Okay. Når de skaber 300 arbejdspladser i Viborg, altså inklusiv de afledte effekter, og det er altså, der snakker man 1-4, når man regner på, hvis et job i en produktionsvirksomhed giver sådan 4 afledte job rundt omkring i industrien. Når de kan lave 300 arbejdspladser og så rydde samtlige forsider, så skal lige om lidt går vi igennem, hvad vi har lavet gennem de sidste mange år, og vi har ikke været i stand til og rydde forsiderne. Det bliver nødt til at blive bedre til. Fordi jeg tror, at en af knapperne, vi skal dreje på, det er at blive mere synlige i Danmark på uddannelsesstederne. Og vi kan se, når vi har de her ture, hvor vi trækker de studerende op i bus og viser dem, hvad Kalundborg er, og hvad Kalundborg kan, og hvad de forskellige virksomheder kan, så siger de jo, Gud, ligger der det her? Og det skal man ikke klandre dem for, det skal vi klandre os selv for. Der har vi simpelthen ikke været gode nok til at komme ud over rampen. Det her initiativ, det er jo en af dem. Fordi nu går vi jo sammen, A-kasser, jobcentre, universiteter og virksomheder. Og så får vi sat mere pres på den knap, der hedder, hvad er Kalundborg for en størrelse? Så det skal nok give noget. Jeg vil nu lige bruge lidt tid på at sige, hvad er det for en rejse Novo Nordisk har været på, og det er jo bare et eksempel på, hvad mange af virksomhederne i Kalundborg har været på, måske bare en anden størrelsesforhold, men hvad er faldet med vækst. Her der ser vi så Kalundborg lidt fra luften med havnen i baggrunden og Novo Nordisk i forgrunden og Statoil og Dong ud til venstre. En kraftig, kraftig by med masser af arbejdskraft. Masser af virksomheder. Jeg er selv født og opvokset i Næstved. Den største industrivirksomhed i Næstved, den hedder Novenco. Den svarer til et par afdelinger over på den anden side af vejen. That's it. Det er, hvad de kan præstere. Der er vi bare en helt anden sted. Vi har nogle helt andre muskler at spille med, og vi skal spille med de muskler. Om det så er et tæskehold, som borgmesteren er derinde på, det ved jeg ikke. Men vi har i hvert fald nogle muskler, som vi skal bringe i spil på en helt anden måde, vi gør i dag. Novo Nordisk, ja, hvad er det for en størrelse? Vi producerer primært diabetesprodukter. Og derudover så laver vi en hel masse plastkomponenter. Ikke heroppe, men Novo Nordisk gør. Og så har vi en biofarmforretning, som også er en del af det Novo Nordisk, vi har i Kalundborg, til blødermedicin. Worldwide, så er der i produktionen i Novo Nordisk 12.500-13.000 mennesker, hvoraf langt, langt, langt de fleste, de arbejder i Danmark. Og igen, rigtig, rigtig mange af dem, de arbejder i Kalundborg. Og det gør det, fordi al insulin fra Novo Nordisk, det har sit oprindelse i Kalundborg. Og Novo Nordisk producerer halvdelen af verdens insulin, så derfor så har det sin oprindelse i Kalundborg. Ja, jeg har jo fået fornøjelsen af at komme her i dag og
fortælle lidt ud fra den regionale vinkel på, på de problemstillinger, som, som vi blandt andet står overfor i forhold til at rekruttere medarbejdere her til, til Novo og til Kalundborg-området. Jeg kommer og selvfølgelig også ind på, på nogle lidt andre ting, som med garanti også kunne være gældende andre steder end i, end i Kalundborg. Men nu er det jo i Kalundborg, vi er, og for os, der, der kommer herfra, synes vi jo selvfølgelig, at, at det er verdens navle. Sådan er det. Dygtige og kvalificerede medarbejdere, det er, hvad danske virksomheder har brug for i dag, hvis de skal klare sig i den globale konkurrence og bevare produktionen i Danmark. For produktionen i dag kræver langt mere specialiseret viden end tidligere, og der bliver mindre behov for ufaglærte medarbejdere. I stedet efterspørger produktionsvirksomhederne i stigende grad medarbejdere med længerevarende og tekniske uddannelser. Det er på mange måder en fordel for Danmark, men vi må også se i øjnene, at det sætter Region Sjælland i en særlig udfordret position sammenlignet med andre områder i landet. For uddannelsesniveauet i Region Sjælland er generelt lavere end landsgennemsnittet. Alt for mange har grundskolen som højst fuldførte uddannelse. Der er i dag 9.000 unge under og mellem 25 og 30 år i Region Sjælland, som ikke har anden uddannelse end folkeskolen. Holdt op imod de nationale mål om, at 60% af en ungdomsårgang skal gennemføre en videregående uddannelse, er Kalundborg Kommune blandt de tre kommuner i regionen, hvor den forventede gennemførsel er lavest. Kun cirka 51% forventes at gennemføre en videregående uddannelse. Der er flere grunde til, at det forholder sig sådan. Uden længerevarende uddannelsesinstitutioner i området trækker mange unge ind mod større byer for at læse videre. Og ofte kommer de ikke tilbage igen. For de unge, der bliver boende i området, betyder de store geografiske afstande i regionen, at mange ikke har adgang til relevante uddannelsesmuligheder inden for rimelig afstand. De særlige udfordringer betyder, at vi skal være særlig gode til at gå nye veje og tænke i nye baner i Region Sjælland. Og de nye veje bliver vi nødt til at finde i et samarbejde på tværs af uddannelse, erhverv og beskæftigelse. Vi kan ikke overkomme barriererne uden tættere samarbejde, end der er historisk tradition for. Som viceborgmester i Kalundborg Kommune ved jeg, at kommunen ikke kan gøre det alene, og det kan regionsrådet heller ikke. Hverken uddannelsesinstitutioner, jobcentrene, A-kasserne eller virksomhederne kan hver for sig sikre den kvalificerede arbejdskraft, som er en forudsætning for varig vækst i området. Derfor synes jeg også, at samarbejdsaftalen om rekruttering af A-kassens medlemmer til virksomheder i Kalundborg er et rigtig godt eksempel på den slags initiativer, der er brug for. Her går centrale aktører sammen for aktivt at søge efter løsninger på nogle af de udfordringer, Kalundborg står overfor. Og det kan Region Sjælland kun bakke op omkring. Hvad gør vi så i Region Sjælland? I Region Sjælland tror vi på, at en veluddannet og kvalificeret arbejdsstyrke er helt afgørende for varig beskæftigelse og vækst. Flere tekniske videregående uddannelser til regionen er højt prioriteret i den regionale vækst- og udviklingsstrategi. Og med de nationale udmeldinger om, at der skal være uddannelser i udkanten, hvis der er efterspørgsel fra virksomhederne, er der nu opnået et momentum, der kalder på handling. Regionsrådet har for nylig indgået en budgetaftale, og der er blandt andet afsat 8 millioner kroner til en indsats, der kan forberede et udbud af ingeniøruddannelse i Kalundborg-området. Vi er meget bevidste om, at vi ikke kan gøre dette her alene. Der er brug for et stærkt partnerskab, der tænker helhedsorienteret for at kunne lykkes med dette. Og det skal være attraktivt at studere i Kalundborg.
Vi kan se, at det kan lykkes i udlandet. Bilbao og Baskerlandet var i 1980'erne ramt af økonomisk krise, men har siden fundet vejen til vækst og udvikling. Bilbao er faktisk et stjerneeksempel på, at det kan lykkes at udvikle en hel by, ja, en hel region med udgangspunkt i én aktivitet. For Bilbaos vedkommende var det placeringen af Guggenheim-museet. Og allerede på vej ind til byen Bilbao får man indtryk af den transformation med de mange byggepladser, kraner og lyden af boremaskiner, fornemmelsen af høj aktivitet. Synet er næppe ukendt for byens borgere, der siden 1992 har været vidne til et byomdannelsesprojekt, hvis lige ikke findes mange steder. Jeg tror på, at ingeniøruddannelsen, der tager afsæt i det etablerede viden og vækstmiljø i Kalundborg, også kan være med til at skubbe en transformationsproces i gang her. Det kræver, at vi står sammen og formår at skabe et aktivt studiemiljø, gennemtænke adgangsveje til og fra Kalundborg, stille attraktive boliger og en masse kultur og natur og fritidstilbud til rådighed. Det sidste er skrevet af den tidligere udvalgsformand, kulturudvalgsformand i Kalundborg Kommune. En målsætning i Region Sjællands strategi er, at vi vil sikre væksten på lang sigt ved at arbejde for et generelt kompetenceløft af borgerne i regionen. Vi vil arbejde for, at andelen af ansatte med en længerevarende uddannelse i den private sektor øges. Flere af vores unge skal have en kompetencegivende uddannelse, og flere, som er i beskæftigelse, skal efter- og videreuddanne sig. Vi skal overbevise skolerne om, at de skal tiltrække deres uddannelsestilbud, så det er at tilrettelægge deres uddannelsestilbud, så de er tilpasset folk i arbejde. AMU-lovgivningen er for nylig blevet revideret, og det betyder, at der nu er meget større muligheder for at tilrettelægge kurserne på en mere fleksibel måde. Det kan for eksempel være gennem weekendkurser, hvor medarbejderne ikke behøver at tage fri fra arbejde for at få deres formelle kompetencer opdateret. Infrastrukturen er også af stor betydning for, at flere får en uddannelse. Den statslige banebetjening er vigtig, men det er den regionale kollektive trafik i form af busser og lokalbaner også. Det vil ofte være sådan, at det er den regionale kollektive trafik, der over lidt længere afstande betjener uddannelsesinstitutionerne. Derfor har regionen et meget stort fokus på netop dette område. Og regionen og kommunerne har heldigvis en lang tradition for at arbejde sammen, netop om at forbedre den trafikale infrastruktur i Region Sjælland. Der er således gennem en årrække opbygget et ganske succesfuldt regionalt kollektiv trafik, hvor R-nettet er et meget synligt element. Som mange måske ved, er regionens økonomi dog presset netop på dette område. Derfor bliver de kommende år særlig vigtigt, at kommunerne og regionen står sammen om at styrke den regionale kollektive trafik. Men vi bliver også nødt til at tænke i nye løsningsmuligheder. For vi kan ikke lave om på, at vi er en region med store afstande og yderområder, som ikke kan bære et uddannelsestilbud. Derfor skal vi være åbne over for nye undervisningsformer, som kan sikre uddannelse, også for borgere, der bor langt fra de større byer. En af flere muligheder er brugen af e-learning, hvor en del af undervisningen foregår ved hjælp af IT, for det giver fleksibilitet. Med e-learning kan unge, som bor i regionens yderområder, følge undervisningen fra deres hjem. Og en enlig forælder kan få en uddannelse, selvom der er behov for en stor fleksibilitet i hverdagen for at få enderne til at nå sammen. E-learning er også for medarbejderen, som allerede er i arbejde, og giver mulighed for, at man kan videreuddanne sig uden for almindelig arbejdstid. University College Sjælland er frontløber i udviklingen, og det vil Region Sjælland gerne understøtte. Vi vil gerne bidrage til, at Nordvestsjælland bliver spydspids i forhold til e-learning.
Derfor har vi også iværksat et projekt, hvor der oprettes fysiske læringsmiljøer i byer, hvor der ikke er studerende nok til at opretholde et uddannelsestilbud. Sammen med University College Sjælland og blandt andet Kalundborg Kommune udvikler og afprøver vi forskellige former for såkaldte study labs, hvor studerende, der benytter sig af e-learning, kan mødes. Vi skal finde måder, hvorpå unge i yderområderne kan blive en del af et lokalt læringsmiljø. Et sådan læringsmiljø kunne oplagt oprettes i offentlige og private virksomheder. En anden vigtig målsætning for Region Sjælland er at styrke sammenhængen mellem kompetencegivende eller kompetenceudvikling og virksomhedernes behov. Vi er nemlig ikke i tvivl om, at der ligger et stort vækstpotentiale i at målrette uddannelsestilbud mod det, som virksomhederne efterspørger. Nordvestsjælland har en styrkeposition inden for produktion af farmaceutiske og bioteknologiske produkter og bioenergi. Men det er svært for industrien at finde tilstrækkeligt gode kandidater, som vil arbejde og blive boende i området tæt på produktionen. Derfor vil vi i Region Sjælland satse særligt på at kvalificere arbejdskraften inden for disse fagområder. Vi skal sikre os, at vi uddanner procesteknologer, laboranter, bioanalytikere og kemikere her i regionen. Men vi skal også sikre os, at indholdet af uddannelser følger med udviklingen, sådan at de nyuddannede løbende har de kompetencer, der efterspørges af virksomhederne. På samme måde skal de unge og voksne, som allerede er i arbejde, have mulighed for en fleksibel efter- og videreuddannelse. Det fordrer samarbejde og vidensdeling mellem uddannelse, erhverv og beskæftigelse. Men det indebærer også, at private virksomheder skal spille en større rolle end tidligere i forhold til at forme og målrette fremtidens uddannelser. Derfor har Regionsrådet afsat 2 millioner kroner til projektet Kvalificeret arbejdskraft til produktionsvirksomheder. Projektet er forankret hos BioPeople og involverer Erhvervsakademi Sjælland, University College Sjælland, Roskilde Universitetscenter og virksomhederne, blandt andet Novus Nordisk. Som del af projektet skal parterne i fællesskab planlægge erhvervsrettede undervisningsforløb, som skal gennemføres i et virksomhedsnært miljø. Gennem virksomhedspraktik skal den studerende danne sig et klart billede af de store produktionsapparater og hvilke forskellige arbejdsfunktioner de kan varetage og hvilke kvalifikationer det kræver. De studerende skal også have konkrete og praktiske opgaver, som bidrager til at løse relevante problemstillinger for virksomheden. På udvalgte kurser skal der etableres gæsteundervisningsordninger, hvor medarbejdere fra virksomheder kan deltage i undervisningen. Vi forestiller os også et undervisningsforløb i kemi på RUC, og så skal Novo Nordisk som del af forløbet komme og fortælle om, hvad faget kan bruges til lige præcis hos dem. Hvilken specialiseret viden de har brug for, hvilke metoder de anvender, det giver nemlig de studerende en mulighed for at vinkle deres projekt i en erhvervsrelevant retning. De studerende inspireres måske også til at skrive deres speciale om emner og problemstillinger, som er væsentlige for virksomheden. På den måde sikrer vi, at de kompetencer, de unge oparbejder gennem deres uddannelse, matcher det arbejdsmarked, der venter dem. Men vi skal også sikre, at de unge får et indgående kendskab til de muligheder, der er for beskæftigelse i regionen. Jeg tror nemlig, at det er vigtigt, at unge i Region Sjælland ved, hvilke muligheder de har i deres eget område. Unge mennesker med ambitioner skal ikke tænke, at attraktive karrieremuligheder kun findes i de store metropoler. Unge mennesker skal ikke nærmest per automatik tænke sig ud af regionen. De skal vide, at der findes spændende job for dem, der vil gøre en indsats. Hvis de unge kan se mulighederne for sig, så tror jeg også på, at flere vil få viljen og lysten til at forfølge deres drømme, uden at søge væk.